Hej alle sammen, og velkommen til den her meget sørgelige video. Jeg ved ikke, hvor jeg skal begynde. Jeg kan vel starte med at sige, at til jer, som ikke allerede ved det, så er Cassiopeia SMP lukket. Og hele communityet er gået fra hinanden. Og ja, der er en rigtig, rigtig god årsag til det her. Og jeg vil ikke rigtig komme i, jeg vil ikke rigtig komme i dybden med det hele, fordi jeg har ikke lyst til at hænge nogen ud, og jeg har ikke lyst til sådan at blive uvenner med nogen. Men ja, jeg har været en stor del af alle de skænderier og alt hvad der er sket herinde. Jeg ved rigtig, rigtig meget om det, og det er også derfor, at jeg ikke rigtig har lyst til at sige så meget omkring det, fordi at der er nogen, der har gjort og sagt og skrevet nogle ret slemme ting til hinanden, og jeg har været udsat for meget af de her, eller for mange af de her skænderier her. Og jeg kan vel starte med at sige, at det som der egentlig skete, det var, at Cassiopeia det langsomt begyndte at dele sig op i to dele. Det vil sige, at der var måske sådan 5-6 personer, som hvad kan man sige, de snakkede kun med hinanden, og de fik ikke rigtig indblandet os andre. Og så var der også den anden gruppe, som egentlig gerne ville være med, og som, ja, hvad kan man sige, som bare var os selv, og vi ville gerne være på Cassiopeia og så videre, men hver gang vi sådan prøvede, så fik vi den kolde skulder og så videre. Så det hele Cassiopeia, det blev delt op i sådan to dele, og jeg vil ikke sige, at jeg har været uskyldig. Det vil jeg på ingen måde sige, fordi at jeg har også været med til at, hvad kan man sige, jeg har været lidt grov i min tone også, fordi at jeg har været utilfreds med mange af de ting, som de andre gjorde. Så vi har alle sammen gjort noget forkert, vil jeg mene. Også dem, som ikke har skrevet noget, fordi det, de har gjort forkert, det er slet ikke at indblande sig, fordi at det her, det er jo en rigtig, rigtig stor ting for Cassiopeia. Surprise. Og så selvfølgelig også det ikke rigtigt at være med, det vil jeg da også sige, det er da også lidt forkert. Så alle har gjort noget forkert, alle har været med til det her. Det var dog kun de såkaldt fjernede forvaltere, som åbenbart ikke var forvaltere alligevel, som tog beslutningen. Det er også dem, som var... Altså, vi havde jo fjernet det her forvaltere her, men det, som de nok mente med forvaltere, det var egentlig dem, som startede serveren op, og dem, som har været der i længst tid. Så ja, det var dem, som valgte at lukke Cassiopeia. Det var noget, som de havde tænkt over i lang tid, det var noget, de havde gået og snakket om i lang tid, men de valgte så at tage den endelige beslutning her i går. Så skrev de så en besked ind i Cassiopeia Skype-samtalen til os alle sammen, at de valgte at lukke serveren. Så det er egentlig, hvad der er sket. Det, jeg kan ikke rigtig sige andet, end at der har været en masse skænderier, og der har været nogen, der har følt sig udstødt, det ved jeg, for der er nogen, der har skrevet til mig også, og ja, jeg har så været en af dem, som rent faktisk valgte at sige alle meningerne frem, og sige, at der er sgu da noget galt her, vi må gøre noget. Og derfor så forvandlede det sig så til det her kæmpe drama-tingning. Det er egentlig det, som jeg vil sige. Jeg er rigtig ked af, at Cassiopeia det endte med at lukke. Men til sidst, her de sidste par måneder, der har det virkelig været det værste community, vil jeg sige. Vi har overhovedet ikke været flinke over for hinanden. Og vi har haft grove toner, vi har vendt hinanden den kolde skulder rigtig, rigtig meget. Vi har bagtalt hinanden, vi har gjort alt muligt. Det har været rigtig, rigtig slemt, og det blev nødt til at have en ende. Så rest in peace, Cassiopeia, fra, jeg tror det er 2011 eller 12 eller sådan noget, til 2015. Det har været hyggeligt at spille med alle sammen, men nu er det vist tid til at sige farvel. I kan gå ind på Cassiopeia-kanalen, der vil være et link nede i beskrivelsen, hvor I kan høre de her ældre medlemmers forklaring på, hvorfor de har valgt at lukke den. Den kommer op kl. 14, så I skulle meget gerne kunne se den allerede nu, hvor den her video også er oppe. Så ja, jeg vil ikke sige mere i den her video. Selvfølgelig er det trist, at Cassiopeia blev nødt til at lukke, men ja, I bliver også nødt til, alle jer dejlige seere,
at kunne se det fra vores synsvinkel, og ikke kun jeres synsvinkel, at I synes, det er trist, at der ikke kommer flere Cassiopeia-videoer. I bliver også nødt til lige at tænke over, at det går ikke, at vi har et community, hvor at alle er sådan her over for hinanden. Så ja, jeg håber, at I viser respekt, og at I ikke vil gå ind og dislike og hate på alle de andre medlemmer, fordi det har de overhovedet ikke fortjent. Der er ingen, der har fortjent det. Jeg vil bare sige, at ja, det er ærgerligt, at det bliver nødt til at ende sådan her. Hej hej.